Velkommen til Netters Choice Netcast. Det er video nummer 26, hvor jeg vil tale lidt om det strik, der er foregået her hos mig. Mit navn det er Anne-Marie. Jeg er bosiddende på Sjælland i Frederikssund Kommune. Jeg har filmet den her video en gang før. Siden sidste gang, der har jeg fået en ny telefon, så der var lige nogle tekniske problemer i forhold til lyden. Så nu er det anden gang, jeg filmer, og som det altid er, når man filmer anden gang, så bliver det nogle gange lidt mere kaotisk end første gang. Så det må I lige leve med. Jeg har taget noget drik med. Det er i min kop fra en, der hedder Klon Keramik. Jeg har købt på Instagram med de fineste blomster på. Ja. Som sagt, jeg hedder Anne-Marie. Jeg ved ikke, om den er lidt lav. Er det lidt bedre måske? Det tror jeg er lidt bedre. Sådan, nej. Sådan der. Det tror jeg er bedre. Jeg vil byde dig velkommen. Jeg vil tale, som sagt, om hvad der er sket i min strikkehjørne. Hvis du er ny, så vil jeg byde dig rigtig hjertelig velkommen. Jeg håber, du kommer til at hygge dig. Og hvis du er en seer, der har set med før, så vil jeg bare sige tusind tak for, at du stadig ser med. Først og fremmest så vil jeg tale om min samstrik, Giv garnet liv. Og der er bare rigtig mange, der har støttet op om det, og det er jeg bare mega glad for. I bruger hashtagget livligt, og det er bare dejligt. Det er den første sammenstrik, jeg har sat i gang, og jeg har været sådan lidt betænkelig ved at skulle gøre det, fordi at tænk nu, hvis ikke der var nogen, der ville strikke med. Og det skal jeg lige love for. Det vil I gerne. Det er jeg super glad for. Der er så mange gode inspirationsopslag, hvis du går ind på Instagram og kigger under hashtagget Giv garnet liv. Jeg prøver at bestræbe mig på at dele billeder og videoer, I sætter op, sådan så at det kan, dem, der ser med hos mig, kan se, hvad I strikker på, og give credit til jer. Der er virkelig nogen, der har fået strikket nogle virkelig flotte ting. Og der er også nogen, der har skrevet, at det er på grund af min samstrik, at de endelig har fået slået op til det, de nu strikker på. Og nogle af tingene er gamle projekter, der har ligget længe og marineret, som de så er blevet motiveret til at strikke færdig. Så det var bare super dejligt. Der er ikke noget krav om, at man skal blive færdig. Det handler om at strikke og nyde. Og så har jeg et eller andet sted en gevinst, man kan vinde. Der var den. Som sagt, det er anden gang, jeg filmer, så det er lidt rodet det hele. Jeg har en gevinst, man kan være heldig at vinde. Og den vil jeg vise her. Jeg har syet en projekttaske i gobelin, stof og fløjlsstof. Det er med snørelukning og med en hank. Og nede i tasken, der ligger også lidt. Der kan du være heldig at vinde 2 fed. Et Charn merino garn. Et Charn farver ikke mere, så det er ikke noget, man som sådan kan gå ud og købe. Så det er unikt. De 2 fed. Og et sæt maskestopper, hvor der står Fueled by Coffee. Det kan blive dit, hvis du er heldig. Det du skal gøre, det er, at du skal lave et opslag på din egen profil, hvor du bruger hashtagget Giv garnet liv. Og så inde på min profil, der har jeg et fastgjort opslag, hvor du skal skrive, at du strikker med. Der er flere, der har skrevet flere kommentarer, og det er man hjertens velkommen til. Jo flere kommentarer, jo større sandsynlighed for, at du vinder, fordi at det er i det kommentarfelt, at jeg trækker en vinder fra her i april-afsnit.
Det første afsnit, jeg laver i april. Man må gerne skrive flere kommentarer, og der er nogen, der skriver, hvad de strikker på, og det synes jeg er mega fedt. Jeg kan ikke svare, fordi at så kan jeg ikke trække, trække en vinder derfra. Så jeg liker alle de kommentarer, der kommer, så man ved, at jeg har set dem, men jeg svarer ikke på dem. Men det var min samstrik, og I kan nå det endnu. Der er ingen krav om, at man skal være færdig. Man skal helst bruge garn fra lageret, hvis man er nystrikker eller sådan en, der ikke rigtig har garn liggende på lageret. Så nyindkøbt garn også velkommen. Og der er ikke nogen krav til opskrift og hvad for noget garn. Så det handler bare om, at I strikker med og laver et opslag og skriver et I med, hvis I gerne kunne tænke jer at vinde gevinsten. Ja. Jeg har en strik sweater på, en ranunculus. Nej, det er ikke en ranunculus. Det er en tulip sweater af Melody Hoffmann. Jeg har strikket den i garn, jeg har købt hos Kirsten Brun, da jeg var på sommerferie i Jylland for et par år siden. Det er Semilla Melanges fra BC Garn og en tråd Baby Alpaca Lace. Og det tror jeg, det er fra Grimke. Og det er jeg har haft den på flere gange på den her podcast, fordi at det er min bedste indetrøje. Jeg mener strikkefastheden er sådan noget 16-18 masker, men i den her garnkombination, så er det bare sådan en perfekt indetrøje, fordi at den er til at ånde i. Den bliver ikke for varm. Jeg er et varmt menneske, så jeg kommer nok til at svede, men det vil jeg også gøre uden, så det er bare sådan, det er. Men det er det, jeg har på, og hvad jeg har strikket på siden sidst, så har jeg 3 færdige projekter. Det første, det er et par vanter i bouclé-garn. Det her garn, det er købt ved Painters Yarn til Alt om håndarbejdsmesse i januar, og det er min søster, der har købt det. Hun faldt fuldstændig pladask for det her garn og vil gerne have noget i det. Og jeg har ikke strikket i bouclé-garn før, men jeg havde min mistanke om, at det ville være sådan lidt træls at strikke med de her lykker. Så vi blev enige om, at et par vanter nok ville være passende. Og de er strikket, og hun har fået dem, så kan de sætte et billede ind her. Jeg har ikke brugt nogen opskrift. Jeg har fundet inspiration i Popknit. Hun har en opskrift med vanter i bouclé, men de er strikket fra fingerspidsen og ned, og det havde jeg ikke lyst til. Jeg havde lyst til at strikke fra håndleddet og op til fingerspidserne. Så jeg har prøvet mig frem, og de er blevet som de er. Det var første. Og så strikker jeg med i Lonely Sock Ladies udfordring og mit februar lod. Det er den her. Det er Tobias Rahim Garnklub fra januar måned. Og jeg har strikket strømpen i februar måned. Og de ser sådan her ud. Der er selvfølgelig et sæt. Her er den anden. Jeg slår 56 masker op. Så jeg strikket, hvad der svarer til 3 striber. Og så 30 pinde glat. En hæl med en forstærket hæl, hvor man løfter en løst af. Og så den her detalje med retriller. Det prøvede jeg for første gang, da jeg teststrikkede for Joy, hendes byens overstrømpen. Og det synes jeg er mega dejligt at samle masker op i, så det gør jeg fremadrettet med de retriller der. Og så har jeg taget ind, og så fra den sidste indtagning 45 pinde, og så en hæl. Og så kan jeg lige vise her, fordi jeg har haft lidt problemer med min hæl, altså de har fået sådan nogle ører, har jeg lyst til at sige, sådan heroppe, at der har været buler. Og der har jeg skrevet og spurgt inde i Lones støttegruppe, støttestrømperne hedder det. Og der fik jeg lidt forskellige svar, og jeg har prøvet mig lidt frem, og så har jeg fundet frem til, at den her fungerer godt for mig. Jeg strikker, som jeg gjorde før, tager ind
på hver anden pind. Altså jeg strikker en ret, laver en indtagning, strikker til der er 3 masker tilbage, laver en indtagning og strikker den sidste maske ret. Og det gør jeg på begge pinde, og så på næste omgang strikker jeg ret hele vejen. De 2 pinde gentager jeg, indtil jeg har 12 masker tilbage på hver pind. Og så når jeg har det, så tager jeg ind på hver omgang med samme metode, indtil jeg har 8 masker tilbage på hver pind, og så lukker jeg af med maskestængel. Og det fungerer super godt for mig. Den får en fin runding, uden at have nogle grimme dutter. Så det tænker jeg bare, det er det, jeg gør fremadrettet. Det var andet færdige projekt. Jeg snakker lidt hurtigt den her gang. Men jeg vil også gerne nå at blive færdig, inden lille han vågner. Han ligger og sover. Så vi iler videre. Jeg har også strikket en Holger-sweater. Størrelse 1-2 år. I garn fra skabet. Det er en gave til en lille dreng, jeg kender, der hedder Storm. Jeg har tidligere strikket en hue til Storm i det her garn, så jeg tænkte, det var passende, at han fik en trøje med det samme garn. Og så fandt jeg det her ærenfarvet og sætte til, og det synes jeg faktisk er blevet super fint. Vi havde besøg af Storm i sidste uge, men jeg glemte alt om at give den til ham, så nu kan I lige få den at se, inden at Storm han får den. Det er størrelse 1-2 år, og det er udelukkende strikket i Arvetta, og den vejer lige under 200 gram. Så det er simpelthen, hvad jeg har fået strikket siden sidst, eller fået strikket færdigt siden sidst. Og så er jeg også ved at strikke på noget. Og man kan sige, at jeg er nok, altså jeg var ikke strømpestrikker før, men det skal jeg da lige love for, at jeg er blevet nu. Og den næste ting, jeg strikker på, det er også en strømpe. Jeg har strikket den her til Nuka. Hun er startet i børnehave i mandags, og der er lidt fodkald op i børnehaven, så hun har et par strømper, hun har fået af sin oldepige. Men hun skal have et par mere, så hun har nogle at skifte med, så jeg er gået i gang med et par strømper. Jeg gik i gang før hun startede i børnehaven. Men nu er jeg da motiveret for, at de skal blive færdige, fordi at der er fodkoldt. Jeg er i gang med strømpe nummer 2, er blevet færdig med hælen og er i gang med foden. Mit mål er, at den bliver færdig i løbet af weekenden, sådan så hun har et par strømper mere, et par strikstrømper mere til næste uge, så hun har nogle at skiftes imellem. Det er noget garn, som min mor har købt i tidernes morgen. Det hedder Bumbu fra Mayflower Sokjern Print. Og der har I jo nok hørt, at Mayflower gik konkurs, og nu synes jeg har set, at de er blevet opkøbt. Så de fortsætter vist. Men kvaliteten føles meget som Regia og Opal. Eller strømpegarn fra Brugsen. Ganske udmærket til børnehavestrømper. Jeg har ikke prøvet at strikke dem før, og jeg har ikke købt en opskrift. Jeg har slået 40 masker op. Det går an, men jeg tror, at de næste skal jeg nok slå 46 masker op, så tror jeg, de sidder perfekt. De sidder ikke for stramt, men de sidder til den stramme side. Så det er mit strikkeprojekt til weekenden. Inden der er sådan en Facebook-gruppe, der hedder Find en strikkeklub. Eller Find en strikkeven. Jeg tror, det er Find en strikkeklub. Og der var en, der havde lavet et opslag om, der var nogen i Frederikssund og omegn, der kunne tænke sig at være med i en strikkeklub. Og det kunne jeg godt, så jeg har skrevet. Og der er allerede sat en strikkeklub op i morgen. Skal vi mødes for første gang. Så der tænker jeg, at jeg tager det her med, og det er det, jeg strikker primært på. Mindre jeg bliver færdig i aften. Det kan man jo ikke vide. Men der tager jeg i hvert fald den med, og skal strikke på den, før jeg må strikke på noget andet.
Og A Lonely Sock Lady strømpeklub er jo hver måned. Så den her måned, der strikker jeg i Tobias Rahim garnklubben for februar. Det ser sådan her ud. Og kontrasten, det er sådan en blå. Jeg ved ikke, hvorfor min har sådan nogle lykker. Men det er mig selv, der har vundet dem op. Og det, hvis I har set med før, så ved I, at når jeg ikke har min vindeassistent til at gøre det, så bliver det sådan lidt noget juks. Jeg er i fuld sving med den første strømpe. Er gået i gang med tåen. Og det er efter samme fremgangsmetode som den i februar. Jeg har slået 56 masker op med striberne. Strikket 3 striber. Strikket 30 omgange. Sat en hæl ind. Indtagninger. 45 pinde. Og så en tå. Jeg har lyst til at sige i forhold til den her hæltype. Når jeg gør sådan her, så kan du se, den er ikke bare glat strikket, ligesom du kan se hernede. Og det er det, der hedder en forstærket hæl. Og jeg har prøvet nogle forskellige forstærkede hæle. Ikke alle, jeg har prøvet 2. Altså det er samme princip, det er bare lige på hvilken pind man gør det. Men på Joys opskrift, så strikker man vrang på vrangsiden. Og så på retsiden, så strikker man en ret, en løs dag. En ret, en løs dag. Og på den her, det mener jeg, det var Anina Jutis strømpeopskrift. Der strikker man ret på retsiden, og så på vrangsiden, så tager man en løs dag, strikker en vrang. En løs dag, strikker en vrang. Og jeg kan klart bedst lide at strikke retmasker. Så det er det, jeg sætter ind. Og så på, som jeg sagde, på Joys strømpe, der var der det der retrille. De 3 første masker er strikket med retriller. Og det fungerer bare super godt, så det har jeg også gjort på den her. Så det bliver jo et fint sæt, når de bliver færdige. Jeg kan sige, at min første optagelse, den varede en time. Det kommer den her ikke til, for jeg er allerede langt over halvvejs. Nå, skal vi ile videre til den næste? Den er kommet så langt, at den er på en strømpeblokker. Den har I set før. Den startede jeg jo op på. Det er ved at være noget tid siden, så jeg har set den nogle gange. Men jeg er færdig med den første strømpe, og er gået i gang med hælen på nummer 2. Det er en tråd Avetta, og kontrasten er også en Avetta. Det er en Avettaen der, den der blush farve, det er en frest, og den der røde der, det er en, jeg har købt til formålet. Ja, den kommer i sidste række, fordi nougat-strømper, dem skal vi jo ligesom bruge, og stribestrømperne, de har jo en deadline. Så dem her, dem strikker jeg på, når jeg lige synes, og så, ja. Men jeg tror, jeg har besluttet mig for, at når jeg er færdig med de 2 andre par strømper, så skal jeg strikke dem her færdige, inden jeg slår op til nogle nye voksenstrømper. Det kan godt være, at jeg slår op til et par strømper mere til nougat, det vil tiden lige vise. Også fordi vi går en varmere tid i møde, så det kan godt være, at hun ikke har brug for strikstrømper sådan i super lang tid. Så gider jeg ikke strikke for mange. Hun vokser jo bare ud af dem. Men det er 3 igangværende strømper. Dut. Der har jeg 2 projekter tilbage. Og nu må I ikke falde ned af stolen. Fuldt imponeret over, hvor langt jeg er nået på min påskebuket. Det er strikbare brøjer. Det er
Lolas strik. Og det er Charlotte Werenberg, der har sat gang i en samstrik, hvor de strikker Påskebuket af Anne Brygger. Og jeg mener, deadline er lige om lidt. April, tror jeg. Til at starte med havde jeg fundet noget vildspiregarn frem. Og en fin fade, der er ligesom fadet fra den her over i den her. Men så gik det op for mig, at de løber ikke lige så langt, som det opskriften foreskriver. Så jeg vil løbe ud i at mangle garn til flæsekanten. Det synes jeg var fjollet at gøre, når jeg nu ved, at jeg ikke har nok. Så jeg skulle finde mig en anden løsning. Jeg har kigget flere gange, og så har jeg fundet nogle minier frem, og så har jeg lagt dem tilbage igen. Så har jeg fundet et fedt håndfarvegarn frem, og fundet nogle minier til, og lagt tilbage igen. Og sådan været lidt frem og tilbage, hvad for en farve jeg egentlig godt kunne tænke mig at strikke. Og det hele det kom så af, at jeg ikke kunne finde min pind 3,5, så derfor kom jeg ikke rigtig i gang. Og så i går, så fandt jeg min pind 3,5 på min Lantern Moon. Og så tænkte jeg må hellere få slået op til den, så den er i gang i det mindste. Og så var jeg inde og kigge i skabet, og så faldt det her garn lige ud i hænderne på mig. Det kan du se, det har været strikket før. Og hvis du har set med tidligere, så kan det være, at du kan genkende det. For det var det garn fra Wool Collective, der hedder Bask, Baby Alpaca Silke og Kashmir. Og det havde jeg slået op til en trøje til Nuga i. Det var Marienlyst sweater. Det er sådan en, der havde brudt rib på kroppen og glatstrikket ærmer. Og der må jeg bare sige, at der blev jeg klogere, og jeg er ikke til brudt rib. Jeg synes, det ser super flot ud. Jeg elsker udtrykket. Hader at strikke det. Jeg har også engang prøvet, hvor jeg skulle strikke Friday sweater mini. Og det måtte jeg også opgive. Det kører jeg simpelthen sur i. Så søde Lisbeth, hun tilbød at travle det op. Så hun har travlet op, og så tænkte jeg, da det faldt ud i hænderne på mig, det er da meget påskeagtigt. Jeg har så valgt at sætte det sammen med den her grønne, eller det kommer jeg til. Det har jeg købt ved Yarn Freak til Black Friday. Arvetta. Farve 379. Jeg synes, farven er rimelig godt gengivet her. Det tror jeg bliver meget fint og forårsagtigt. Så kunne man jo håbe, at den blev klar til påske. Og hvis ikke, så bliver den klar på et senere tidspunkt. Men nu får du lov at se, hvor langt jeg er kommet. Tada! Der er sådan en fin snydesnoning der. Og så er det ellers ret riller. Jeg slog op i går. Så er der sådan en instruks i opskriften, hvor der siger, på den og den pind skal du gøre sådan og sådan, eller på den pind skal du gøre sådan og sådan, men det vil variere, om det er på ret eller vrangsiden. Der er mange af dem, der har strikket den, der siger, at det er nemt, og det er flot af pindene. Og det tror jeg også på. Jeg har strikket snydesnoninger i andre ting, så det er ikke snydesnoningen, der driller mig. Det er udtagningsfrekvensen. Og det er fordi, altså jeg har en pige, der lige har startet i børnehave i mandags. Det er lidt hårdt at starte i børnehave, når man har været vant til at gå i dagpleje og været det største barn af 4, og så pludselig være det yngste barn af 12 på sin stue, men jeg tror i intropjecen står der vist, at de kan være 48 børn. Jeg tror vist ikke, der er 48 børn i børnehaven, men det er vist det, de er nummeret til. Det er lidt en omvæltning.
lad os bare sige det sådan. Så vi har en pige, der har nogle store følelser, vi lige skal lande og rumme og være i og finde ud af. Og så har vi en lillebror, der har tandfrembrud. Den brød igennem, var det i går eller i forgårs. Så han er også sådan, humøret kan variere, lad os sige det sådan. Så det der med overskud, det synes jeg ikke lige er det, jeg sådan har allermest af. Så det der med at selv at skulle huske, var det nu på rettiden eller vrangsiden, jeg skal gøre det næste gang, og hvor jeg nåede til, det er lidt for høje krav til mig lige nu. Jeg tænker, nu bevæger han på sig. Jeg tænker, hvis du er et sted i dit liv, hvor at der sådan er rimelig ro på ting og sager og dit hoved, så er det ingen sag. Så er den garanteret strikket på 0, dut. Og det kan også være, når jeg først kommer i gang, at det kommer til at sidde i fingrene. Men lige det der med lige at komme i gang, og lige komme ind i det. Ja. Jeg regner ikke med, at den er færdig til 1. april. Lad os sige det sådan. Jeg må lige pause jer, lille mand. Nu har vi en lillebror, der ikke vil sove mere. Bøvse. Vil du lige ind og bøvse? Jeg mangler et projekt, og det er min Michaela. Den bor i den her projekttaske. Den har jeg selv syet. Der har jeg købt garnet til alt om håndarbejdsmesse der i januar. Og jeg mangler et ærme og en krave. Nu lige se om jeg kan. Det bliver sådan lidt halvarmet den her gang. Gætter. Jeg gætter. Ja, jeg kommer ikke til at kunne vise den super tydeligt. Den er i gang. Der mangler et ærme, der mangler en krave. Ja, det er en samstrik. Den er sluttet. Det var Charlotte Hårslev og Charlotte Wernberg, der havde den. Vi kalder samstrik. Så har jeg det her garn liggende. Det er by Emra. Der skal jeg strikke en ærmedisse til den her lille gubbi. Den kunne være ret cute. Der lagde jeg noget garn frem, og så fik far lov til at vælge, hvad farve det skulle være. Og han valgte den her flotte brune. Hvis du kan se her, så er der lidt forskel på, hvor hårdt det er skænet op. Og det er fordi, at jeg har leget lidt med at skæne garn. Det er en lille teaser. Men det skal blive en ærmedisse fra Krakun Knitwear. Og så har jeg ikke mere, jeg sådan har planer om lige nu. Eller jo, det har jeg altid, men ikke noget, jeg sådan har fundet garn frem til. Og sidste gang, der nævnte jeg, at jeg vil lægge det garn op her, som jeg har købt siden sidst. Jeg har ikke skrevet noter i dag, og jeg har ikke skrevet ned, hvor meget garn jeg har strikket, og hvor meget garn jeg har købt. Fordi jeg skulle lige udnytte af lille sov, men det gør lille ikke mere. Ja. Hvad skal der? Jeg har været på tur. Der har jeg købt sådan en her, stor dut. Jeg tror, den er okay farvegengivet. Det var oppe i Garn Specialisten.
det tror jeg tager det en times tid, 3 kvarter, en time at køre det op herfra. Så det var første gang, jeg var der. Der købte jeg den her. Og så har jeg købt... Ja, det er lige før, jeg ikke engang kan vise det frem, når jeg sidder med sådan en lille en her. Til Haslev Garn Festival, der besøgte jeg Ladybug Yarn. Det er farven Ranunculus. Og... Jamen, hvad plejer du med den, skal? Jeg besøgte Eco Knitting. Der købte jeg den her fine, lyse, grønne, sådan lidt lys avocado. Det skal blive til en ankersweater til ham her. Og hos Ladybug, der købte jeg lidt mere. Der købte jeg den her kaskade. Sådan farveskiftegarn. Hun havde den selv på, da hun strikkede den, der hedder Salmon Sweater, eller sådan noget, fra Caitlin Hunter. Caitlin Hunter, det er også hende, der har lavet Halibu-sweateren. Så der har jeg købt sådan en, som jeg vil bruge som kontrast til noget. Jeg har ikke helt besluttet, hvad det skal være kontrast til. Men det skal være en kontrast. Nu knirker det lidt. Og hos Ladybug, der købte jeg også... Jeg lige gøre sådan her. Det her sæt. Også Cascade. Og det skal blive til et Satama shawl. Der havde Ladybug selv strikket et Satama shawl op. Men hun fortalte mig, at hun havde ikke strikket hele sjalet, for hun var i tvivl om, der var garn nok. Og man kan få et udmærket størrelse sjal med 2 fed. Jeg tænker bare, at så har jeg garanteret en rest, jeg sådan kan bruge til resten, hvis det er, jeg ikke har garn nok. Og så... har jeg... Det var det samme. Det var e-cooking. Købt noget selvstribende strømpegarn fra Woolens and Nosh. Det har jeg givet alt for mange penge for, så det behøver vi ikke tale mere om. Men det er en super flot farve. Og så Garnaholic havde ophørsudsalg. Så der fik jeg noget fat mohair til en god pris. Jeg havde forelsket mig i Grande Mocha fra Cami Jonet. Den skal strikkes i 2 tråde af det her fat mohair. Opskriften siger, i min størrelse skal jeg bruge 6 fed. Mark havde 5 fed. Jeg tænker, jeg får det til at fungere. Jeg er ikke hverken lige så høj eller har lige så lange arme som Camilla fra Cami Jonet. Så det tænker jeg skal nok blive fint. Og ellers, hvis det går helt galt, så må jeg strikke ribber i en anden farve. Det tænker jeg skal nok være fint. Wow. Ja, første video tog en time. Anden video, det er lidt forhastet. Jeg håber ikke, du er blevet forpustet af det. Men ja, jeg har ikke så meget mere at sige, nu hvor han er vågnet. Jeg havde mere, jeg ville have sagt, men det tager vi en anden gang. Men gå ind og vær med i min samstrik, hvis du kunne tænke dig at vinde den fine præmie. Eller bare kunne tænke dig at være med til at inspirere andre strikkere. Så jamen, tak fordi du så med. Vi ses en anden gang.